Så er jeg landet her. Startpunktet og startskuddet til Lillebæltstien. Det er min første rute på dansk jord, egentlig. 27,5 kilometer. Jeg tager en enkelt overnatning på vejen. Jeg regner med at skulle vandre 20 km i dag. Så tager jeg de sidste 7 km af stien i morgen. Men ja, jeg står i Strib, som er startpunktet for den her rute. Og så slutter jeg ned ved Gamborg. Lad os se, hvad det kan. Let's go! Nå, jeg må nok heller lige fortælle, hvorfor at jeg optager den her tur på Lillebæltstien. Det gør jeg egentlig lidt fordi både som en overbevisning til mig selv og til en overbevisning til mange andre danskere, som vi har fået den her tendens med at rejse ud af landet for at komme afsted på ferier. Og jeg selv, hver gang jeg har dyrket friluftsliv og taget på flere dages vandreture og så rejst til Norge og til Sverige og alle mulige andre steder end Danmark for at vandre. Og det giver jo ikke mening. I hvert fald ikke, hvis den danske natur har noget at byde på. Og der er det her nok lidt mit første skud i bøssen på at se, hvad kan Danmark tilbyde af etablerede vandreruter. Så, ja. Første sæt er mange trapper. Jesus. Nå, første seværdighed på ruten fra 3-årskrigen. Og der har vi kanoner rettet mod Jylland. Der skal jeg hen. Nå, jeg havnede lige inde i sådan et gated community. Jeg skulle ikke den vej. Så vi er tilbage ved stranden. Men det er sgu også okay. Og lige rundt om hjørnet var det som hele ruten er opkaldt efter Lillebæltsbroen. Woo! Og jeg skal jo så gå hele den vej rundt og hele vejen rundt om kanten forbi den gamle Lillebæltsbro, før jeg når et sted, jeg skal sove i nat. Og jeg tror, jeg har en lille smule travlt, for klokken den er 5:30. Let's go! Det er sgu da meget flot. Det er meget pænt. Så er jeg tilbage ved strandkanten igen. Der er jo egentlig ikke noget galt i at skulle gå ved stranden. Man går lidt langsommere, og det er lidt det, der er mit problem. Fordi jeg er ude at gå på en fredag, så har jeg lige noget arbejde, jeg skulle afslutte, før jeg kunne komme i gang. Jeg startede klokken 5 og har beregnet, at jeg går de første 20 km i dag. Det gør jeg, baseret på, at det ved jeg ikke, om det er gængs viden, men der er noget, der hedder Naismiths regel. Og den indikerer, at den gennemsnitlige vandrer, han går 5 eller bruger 1 time på at gå 5 km. Og det lyder jo meget rigtigt for os alle sammen. En gang på 5 km i timen. Til gengæld er der noget stigning på mere end 300 meter, så tilføjer man en halv time per 300 meter stigning. Og så vidt jeg kunne læse mig frem til, så er der en del stigninger og fald på den her rute. Så at sige, okay, gå 4 timer og gå de 20 kilometer, plus de stigninger der, jamen så er klokken jo nok 9:30, inden jeg er fremme til
ved det sted, hvor jeg vil slå lejr for natten. Men nu går jeg på en strand. Så sandsynligheden er nok, at jeg ikke når helt lige så langt i dag, som jeg gerne ville. Kan jeg sige allerede nu, allerede 4 km inde. Og det er jo, hvad det er. Så jeg finder et andet sted at sove. Men ja. Ui. Hvis jeg ender med at gå 20 km, så er jeg næsten en fjerdedel af vejen nu. Og Lillebæltsbroen er der. Det er konge. Og der er der blandt andet nogle af de trapper, jeg snakkede om. Nå, jeg mangler lige lidt snacks. Det var godt, der lige var en Netto på vejen. Af med et lag her. Det er simpelthen for varmt. Og så er det videre på min tur. Det er lidt et kapløb mod solnedgangen, så jeg vil hellere se at komme afsted. Nå, så nåede jeg 5 km mærket. Og jeg må så konstatere, at det der med, at stien er mega godt mærket, det er jeg sådan helt enig i. Enten er stien godt mærket, og jeg er blind, eller så er stien ikke særlig godt mærket. Og jeg er faktisk i tvivl om, jeg egentlig er det rigtige sted lige nu. Men det finder vi ud af. Nå, jeg var gået forkert. Men nu er jeg tilbage igen. Stavby Skov. Første fornemmelse af reel natur på turen. Så nu er turen startet, føles det som om. Jeg går sådan lige på sådan en lille højderyg, hvor der er sådan strøer og sådan åløb på den ene side, så er der sump på den anden side. Det er meget nice. Jeg skal lige bukke os under der. Nå. Jeg er lige ved at få mig nogle elektrolytter. Og det jeg må sige, det er, at det som ruten i hvert fald byder på, det er sådan lidt en eventyrsfølelse. Fordi der er, selvom det er sådan en nogenlunde etableret sti, jeg egentlig går på, så er der stadigvæk sådan mindre trækroner, der går lige over hovedet på en. Sådan nærmest 2 lag af trækroner. Man får sådan en urskovsfølelse. For eksempel, nu kommer jeg over til noget her. Gammelt træ, der er væltet. Med en hel masse forskellige afstikninger, som der gør det sådan lidt, hvad skal man sige, ja, eventyragtigt. Noget, som jeg ikke lige tænker på, når jeg tænker Danmark. Det er et plus i min bog. Det er fandme godt, man ikke er 1,95 år, jeg var. Man skal huske sine elektrolytter, når man går de her ture på varme dage. Specielt, hvis man ligesom mig og sveder som en gris, så er det altså godt lige at have lidt elektrolytter at supplere op med, sådan så man minimerer, hvor meget man sveder. Nu fik jeg så drukket min lidt for sent, så I kan se, at jeg sveder en del. Men elektrolytter. Så kom jeg bare lige gående ud af den flotte egeskov. Og lige på min venstre hånd, der var Lillebæltsbroen. Det, der er interessant ved det sted her, det er, at udover at jeg kan gå her nu og gå ind under Lillebæltsbroen lige om lidt, så er det faktisk også festpladsen for rock under broen det her. Aldrig været der. Men hvis de dømmer det samme vejr som dig i dag, så kunne det godt være, at jeg skulle overveje det, faktisk. On we go.
Så noget Lillebæltsbroen. Jeg er overhovedet ikke færdig nu, men nu når jeg er her, så kan jeg jo lige sige nogle fun facts om Lillebæltsbroen. Store wires, der løber derop. Eller totalt på hele broen, der er der 4.000 små stålkabler, som der er med til at bære det hele. Det er ret sygt, faktisk. Og så den anden fun fact, det er, at på en varm dag, der kan broen udvide sig så meget. Selve asfalten og betongen, den udvider sig så meget, at broen bliver op til 1,3 meter længere. Ja, det vidste du nok ikke, vel? Ses! Det lyder syret, mand. Nu er jeg nået 10 km mærket, det vil sige halvvejs på det, der var planen, jeg skulle gå i dag. Og jeg har rent faktisk stadigvæk mod på, og tror stadig på, at jeg kan gå alle 20 km i dag. Her er der lige lidt af omgivelserne for ruten på halvvejspunktet. Og lad mig sige det sådan her, det er ikke hvad jeg forbinder med at have en vandrerute. Men så fik jeg også set Middelfart. Det var fint nok. Så nåede vi den gamle havn i Middelfart. Middelfart er sgu faktisk en sådan rimelig hyggelig by, hvis man skal ud og spise. Det her, det er nice. We like. Så er jeg helt alene. Stort set. Very cool. Nu er jeg 12,5 kilometer ind i turen. Og Lillebæltsbroen, eller den gamle Lillebæltsbro, kom nærmere og nærmere. Og så nu her lige pludselig mellem trætoppene, så popper der bare det der op. Og det ser bare fuldstændig syre ud på det her tidspunkt her, fordi at solen er... Det er vi lige sådan midt i golden hour, så alting ser bare meget smukkere ud. Men det ser fuldstændig vanvittigt ud, det her. Altså, man føler sig så lille, når man kommer forbi sådan noget her, ikke? Også bare fordi alt bare er lavet i beton. Altså, det er så syret. Okay. Der er fandme blæret her. Hold da kæft. Syret, mand. Okay. Jeg troede, det var lidt federe end det der. Lillebæltstien. 400 meter til et overnatningssted. 400 meter til et sted at spise. Ja. Men jeg skal ikke sove der. Det skal jeg ikke, nej. Jeg skal sgu lidt længere. 8 km endnu. Lidt under 8 km. Før jeg kan finde mig til rette. Jeg stopper lige inden solen går ned. Det er planen. Så, ja. Jeg har det godt. Nu er klokken lidt over 8, og jeg ved ikke, jeg tror, jeg er gået 15 km eller sådan noget. 16 km. Og der kommer bare nogle grumme stigninger nu, mand. Det er fedt nok. Det er nice nok. Det kan også noget. Jeg tror dog, at jeg bør begynde at kigge efter et sted at sove. Mest fordi, at solen ikke er så langt fra at gå ned. Der er under en time til nu. Eller præcis en time til faktisk. Så det er lidt, hvad der er i kortene for nu. Og så skal jeg have mine sko af. Så skal jeg have noget mad.
Hvis man har set Lord of the Rings, så ved man godt, hvad sådan et sted her det minder en om. Siger det bare. Kom der fandme en stigning mere. Så er det godt satans. For at det ikke kan være løgn, så tror jeg, det er den største i dag. Det ser rimelig grumt ud med trapper. Men jeg skal nok gå. Her var jeg nu. Op på sådan en høj banke. Lige ud til det smukkeste landskab. Det er simpelthen en gammel borg. Ikke fordi man sådan kan se det. Der er ikke rigtig nogen rester tilbage her. Der ligger nogle små sten rundt, som jeg forestiller har været afgrænsning af muren. Men det har været en rimelig sublim udsigt, man er vågnet op til hver morgen. Der er nogen, der har haft det godt i hvert fald. Så. Nu gider jeg ikke mere. Jeg har gået 17 kilometer. Men jeg fandt et mega nice sted at sove. Rigtig flot udsigt. Godt dækket over træerne. Så har jeg fundet 2 pinde, som jeg skal bruge til at lave det sted, jeg skal sove i nat. Meget simpelt. Så nu vil jeg få smidt tasken, og så vil jeg få lavet mig en lejr. Øj. Så. Og Søren da. Så fik jeg sat mit sovested op for i nat. Og punkt nummer 1, der skal ske nu, det er, at jeg skal have mine sko af. Få noget luft til mine fødder. Drikke mig noget vand. Så skal jeg have mig noget aftensmad. Og det passer lige med solnedgang. Og vejret er skønt. Det kunne faktisk ikke blive bedre. Og en fed udsigt. For satan. Her, der har vi mit kogekit. Sådan rimelig simpelt, småt. Vejer ikke særlig meget. Første gang jeg skal koge på den her cookpot, som jeg har købt fra MSR. Den har jeg glædet mig til at bruge. Det, der er smart ved den, det er, at for det første, der er de her håndtag, man kan rykke ud til at holde på, når den er varm. Så er der selvfølgelig låget. Og indeni, der har jeg plads til at have gassen til den, som jeg håber ikke er tom. Det vil være lidt uheldigt. Og en ske, og så en brænder, som der kan foldes ud. Nå, antiklimatisk. Jeg skulle få taget den forkerte gas med. Jeg har 2 mains inden derhjemme. Det er fandme dumt. Så den her, den kan jeg bruge til natter. Så det bliver ikke varm mad i aften. Så skal jeg prøve noget andet, som jeg har hørt, man kan gøre.
bare ikke være særlig lækkert. Det er noget, der hedder cold soaking. Det havde jeg egentlig håbet på, at jeg aldrig skulle prøve. Cold soaking, det er noget, som mange ultralight folk de gør. Det er, at de tager deres frysetørrede mad, så lader de bare maden ligge i det her vand, man blander ind, i stedet for at varme det op, sådan kan man spise det koldt. Og selvom jeg ikke er fan af det, så må det være det, der skal til for i aften. Så ny grøde, den må vente til en anden god gang. Nu har jeg fået hældt lidt vand, koldt vand, direkte ned i den her frysetørrede mad her. Det er Trek and Eat flødenudler med kylling og et eller andet, som jeg ikke kan se, fordi labelet det stopper. Creamy pasta with chicken and spinach. Så ja, det skal jeg prøve at se, hvad det kan om en halv times tid. Der er solen egentlig gået ned. Så der må vi se, hvad kvaliteten og optagelsen de kommer til at være. Men nu, der skal jeg egentlig have gjort klar til natten. Måden det ser ud på, jeg skal have pustet mit liggeunderlag op, og have pakket min sovepose ud og pustet min pude op, sådan så jeg kan sove godt i nat. Og når det er gjort, så tænker jeg lige, at jeg skal have lidt beef jerky og en bajer. Så ja, lad os se, hvad det kan. Så bliver den skulle pustet op, så er det egentlig bare lige at få lagt den sidepude, jeg sidder på nu, ind under, for at beskytte liggeunderlaget. Og så folde min sovepose ud, og puste min hovedpude op, og er jeg egentlig klar til at kunne sove, når jeg har fået noget at spise. Yes, så nu er det soveposen. Og det var soveposen. Der er min gamle pude her. Sådan bruger jeg den. Der vil jeg sgu hellere bruge den her lækre, store pude, jeg lige har købt. Så er sengen sgu egentlig ret. Nå, solen er nu gået ned, og min sovegrej er pakket ned, og jeg har det godt. Skål. Nu er der gået små 20 minutter, en halv time, siden at jeg tilsatte det kolde vand til min frysetørrede flødenudler. Og jeg tror, at uden at vide det, så tror jeg rent faktisk, at det er ved at være klar nu her. Så nu er der ikke andet end at sige velbekomme. Ja, okay. Det er ikke den gourmet-oplevelse, som det kunne have været. Men det er faktisk okay. Altså, til betragtning af, at det er koldt mad, så er det faktisk okay. Det er fint nok. Specielt når man lige har 3 dåsebajer og skylde det ned med, så er det helt udmærket faktisk. Så, ja. Nu vil jeg spise den her mad her, og så tror jeg vil ligge og kigge lidt på vandet og nyde lyden af naturen. Så vil jeg lægge mig til at sove, og så ses vi i morgen. Godmorgen. Jeg har altså ikke må sove godt en nat. Det er helt 100. Det er den bedste nattesøvn, jeg har fået i måneder. Jeg har bare lige vågnet op til den mest rolige udsigt. Et sejlskib, der er på vej ude foran. Normalt så vil jeg på det her tidspunkt sige, nå, vi skal op, og så skal jeg lave kaffe. Jeg har jo som sagt ikke taget den rigtige gas med. Kaffe bliver det ikke lige til. Det gider jeg simpelthen ikke drikke ud og varme det op. Så forsvinder hyggen ved det. Men jeg er ret sikker på, at jeg har noget morgenmadsprodukt, der ikke skal varmes op. Som jeg kommer til at spise. Ja, det får vi lige se. Jeg tror lige, at jeg lægger og nyder udsigten i en halv time. Og så skal vi også til i gang. Så er klokken ved at være lidt over 8.
Så er jeg klar til at fortsætte. Nå, jamen. Jeg stoppede ved 17 km mærket i går. Hvilket så betyder, at jeg har 10 km i dag. Så tæt på en tredjedel af, hvad jeg gik i går. Før ruten er færdig. Når der er så mange stigninger og fald som der er her, så kan det godt blive langt 10 km. Men nu ser vi. Så nåede vi Fanø Gods. Det er sgu ikke ofte, man ser det. Lille Fanø-færge med plads til 2 biler. Så ligner det, at jeg er nået hele vejen rundt om Hindsgavl. Middelfart begynder at vise sine tegn, bare på modsatte kyst, ned mod sundet. Så umiddelbart så tror jeg, at den pæneste del af ruten, den er overstået nu. Hindsgavl er fantastisk. Det er en lille rating inde i den overordnede rating for den tur her. Så, men ja, det var Hindsgavl. Godt nok meget aktivitet nede i den havn her. Alle folk er i gang med at få sat deres hoved i vandet til sæsonen på havet. Det er sådan et helt specielt miljø, der er her. Men det er fedt. Så er jeg 23 km ind i ruten og har altså 3,5 km tilbage. Stiens udtryk har ændret sig ret meget her på det sidste stykke her. Ja, så kommer der ofte de her gangstier. Sådan smalle gangstier, som der er hævet lidt over. En planke, der er hævet over jorden. Ja, det gør det lidt ekstra interessant. Nu er jeg på den sidste strækning op mod Gamborg. Der er en lille kilometer endnu. Ja, så slutter ruten ved Gamborg Kirke. Alt i alt en fornuftig tur. Og så når jeg når frem til Gamborg, så tænker jeg lige at prøve at give stien en rating. Så når jeg skulle frem til enden af Lillebæltstien, der stopper derovre. Jeg er basket nu. Det var en god tur. Hvis jeg skulle tage turen igen, så tror jeg havde taget den herfra og gået den anden vej. Særligt hvis det skulle være en dagstur. Altså bare uden overnatning. Mest fordi, at så når man har gået størstedelen af turen, så når man Middelfart by, hvor der ligger en masse caféer, og så man sådan kunne slutte dagen af på en god måde. Gå ind og få noget at spise eller et eller andet, ikke? Jeg tror, jeg vil dele ruten op i 3 sektioner. Der er den første sektion fra Strib og frem til Lillebæltsbroen. Den var sådan nogenlunde lidt mærkeligt at skulle gå inde blandt folks haver og sådan noget. Og ikke så outdoorsy, som jeg havde håbet. Men de resterende 2/3 var meget naturtunge og mega hyggelige. Dog kunne der godt have været nogle flere teltpladser. Et sted, hvor det rent faktisk er tilladt at sove med telt og med hængekøje og hvad man nu ellers sover med, ikke? Da der egentlig kun er 2 shelterpladser på selve ruten. Men ja, det var min tur.